Hvad boys, vi er tilbage med endnu mere kongerne af Premier League på kanalen. Og faktisk, så hvis vi lige tager kig, på kalenderen her, så ligner det ret meget, at vi er ved at være så tæt på vejs ende som overhovedet muligt med den her serie. Som vi kan se, vi har en udbanekamp i Champions League mod Sevilla. Det er i semifinalen i Champions League. Så har vi Everton på udebane, og så er vi faktisk i maj, som er den sidste måned. Der har vi en hjemmebanekamp, eller returopgøret i Champions League. Vi har Wolves, vi har United, og vi har Watford. Og that's it. Og så er der måske eventuelt en finale, hvis vi går videre mod Sevilla selvfølgelig, så er der også en Champions League finale. Så ja, lad os sige, at vi går videre mod Sevilla i Champions League, det går sådan set ud fra, at vi gør. Så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, og så finalen. Altså 7 kampe i alt. Husk på, at jeg spiller 4 kampe i episode, så det vil sige 2 episoder tilbage, ligegyldigt hvad. Så ja, lad os komme i gang med den allerførste kamp i den her episode, som bliver den næst sidste i serien. Vi har så selvfølgelig som sagt Sevilla på udebane i Champions League. Lad os bare komme ind og få sat en holdopstilling. Og ja, jeg siger sat en holdopstilling, well, den står som den skal. Jeg har ikke ændret noget som helst, den er som den plejer, vi kører. Men de Walker, Rüdiger, AC Minnesota nede i forsvaret med Kanté, Goretzka på den defensive, Hazard, Havertz på den offensive og Werner, Lukaku op foran. You know the drill, det er sådan. Det altid er Sevilla i Champions League semifinalen, simpelthen. Spændende om, ja, man kan sige, det er en modstander, der tænker, det er overkommeligt, men man skal selvfølgelig heller ikke undervurdere nogen, specielt ikke i Champions League, specielt ikke i semifinalen, men ja, lad os da håbe, at vi kommer til at klare det rimelig okay her. Og det er faktisk rigtig godt spillet, det her Hazard. Så er der en åbning. Vi mangler lidt en over. En ind over, prøver jeg at sige, og det var Timo Werner, der kom den. Let's go. Hvordan Timo Werner formår at tage bolden ned og afslutte det, forstår jeg faktisk ikke rigtigt. Men hey, vi tager det. Lad os lige se den her langsom gengivelse igen. Altså, det er en fantastisk aflevering, der bliver spillet ud til ham på kanten. Hazard. Og igen, jeg mangler sådan lidt løbet. Jeg synes ikke rigtigt, det kommer, men åbenbart så får Timo Werner lov til at tæmme bolden og afslutte ind i feltet. Det er utroligt dårligt forsvarsspillet, Sevilla, det der faktisk. Så er der kontramulighed her. Hazard får den slået på kanten. Ind i banen. Det er et godt træk, det der Hazard. Ja, bare kør direkte mod mål. Hvorfor ikke? Afslutningen af Eden Hazard gør det til 2-0. Come on. 2-0 mod Sevilla nu. Fantastisk mål. Igen rammer vi den faktisk på kontra her. Altså, det er bare en aflevering ud på kanten til Hazard. Den her gang fantastisk træk ind i banen. Kører bare ud på kant, eller ud på kant af feltet. Og afslutningen, den sidder vidderligt. Top corner. Det er godt spillet. Rigtig godt spillet det her Hazard. Ind til Timo Werner. Afslutningen igen Timo Werner. Godt taget af keeperen. Den tager vi da lige fat på. Det er AC af alle spillere. En ball roll her. Ja, det gik ikke så godt. Vi får den sgu da med alligevel. Det er godt lavet. I den Hazard. For afslutningen er stadig ikke helt endnu. Timo Werner. Afslutningen udefra. Okay. Godt spillet Sevilla, det der faktisk, det er en utrolig god aflevering og en fantastisk redning af Mendy. Hvordan der ikke er blevet fløjtet til pause nu? Det har jeg godt nok ingen forstand på. Okay, tak, der kom den så endelig. Jeg skulle lige spille 3,5 minutter selvfølgelig. Ja, pause blev fløjtet til her. 2-0 til os. Vi er i fuld kontrol. De havde lige en enkelt chance til sidst Sevilla, men ellers så er det jo os, der sidder klart på det meste af spillet. Så hvorfor ikke bare få sparet nogle af vores spillere, mens vi er i gang. Pulisic kan komme ind i stedet for Lukaku til at starte med i hvert fald. Den videre her, Timo Werner, i løbet. Ja, hvorfor ikke bare tage turen selv, Timo Werner? Hvorfor ikke fortsætte hele vejen? Vi får afslutningen af stedet, bliver blokeret. Afslutningen er en omgang, også blokeret. Vi holder på den endnu. Timo, afslutningen igen, lige på keeperen. Det kan godt spille det her, Christian Pulisic, 1-1 mod keeperen. Så selvfølgelig skal der stå 3-0 Pulisic her. Kom over den, mand. Meget, meget, meget bedre afslutning, vi skal have fra ham der. Synes egentlig, at jeg gør, hvad jeg kan for at sætte den yderligt nok, men åbenbart ikke nok alligevel. Men ja, lad os lige få lavet de sidste udskiftninger, vi kan. Lad os få smidt ind Rhys James ind Kovacic ind. Og har vi 5 udskiftninger i Champions League egentlig? Har vi det? Fuck, hvor nederen, der har vi ikke engang. Nå, men så lad os bare, ved du hvad, så lad os gøre det sådan her i stedet for. Lad os lige smide Goretzka ind igen. Og så kører vi med en Mason Mount i stedet for Havertz. Sidste mulighed her måske, Timo Werner. Eller undskyld, det er Mason Mount, der får den. Timo Werner har vi her, lægger den videre til Christian Pulisic. Den her gang, der brænder altså ikke på frit mål. Come on, i de absolut døende minutter. Der er lagt 1 minut til, vi er i det andet minuts overtid. Og her igen rammer vi med en bold i dybden, de slet ikke kan gøre noget som helst ved.
ligger den Timo Werner fuldstændig uselvis, ligger den ned til Pulisic. Der er som sagt skyldet et mål, måske det får han i hvert fald her, får den så også serveret på et sølvfad, men stadigvæk vinder altså 3-0 her. Rimelig sikker på, ja, der bliver fløjtet af lige så snart, at bolden bliver givet op, og 3-0 vinder vi altså her, som sagt, mod, hvad hedder det, Sevilla, jeg skulle lige så sige Aston Villa for some reason, mod Sevilla vinder I. Og ja, man må være ærlig og indrømme, at med sådan en sejr her, så har vi i hvert fald mere end bare et ben i finalen. Fuldstændig magtdemonstration fra start til slut. Sevilla har næsten ingen chancer overhovedet, og vi har rigtig mange gode chancer, i hvert fald flere end bare de tre, vi scorer på. Så ja, fuld fortjent sejr her, ikke så meget at komme efter faktisk. Og med det sagt, mine damer og herrer, så har vi altså den næste kamp i den episode her. Det er mod Everton på udbanen, som vi kan se faktisk ligger nummer 6 i Premier League. De ligger ret højt op. Så ja, jeg tænker umiddelbart, at vi faktisk kommer til at spille den her kamp mod Everton igen, fordi jeg altså, for at se hvor tæt det er, vi har 5 point ned til Liverpool med 4 kamper tilbage. Vi kan altså ikke tåle at smide nogen dumme point her, så ja, lad os komme ind og forstande holdopstillingen. Denne gang har vi så rent faktisk forladet lidt om i holdopstillingen. Vi kører den her gang selvfølgelig med Mandi på kassen, men nede i forsvaret kører vi faktisk med Reece James på højre bakken. Vi kører så Rüdiger, så kører vi Silva, Thiago Silva, nede på centerbakken, og Spinazzola selvfølgelig som altid ude på venstre bakken, og så kører vi Kanté og Kovacic. Den her gang på de to defensive midtbaneklasser sammen med to helt nye offensive midtbanespillere i henholdsvis Ziyech og Mason Mount. Og selvfølgelig op på toppen, you guessed it, Werner og Lukaku. Rigtig godt spillet det her. Lukaku, der skal være basse her. Oh my god! No fucking way, deres keeper, de tog den der. Holy fucking redning! Holy fucking redning af Jordan Pickford. Oh my god, også fordi opspillet var fantastisk. Fuck et mål, det havde været, mand. Vi prøver igen. Lukaku den her gang reddet ind på stregen. Come on, mand. Godt kæmpet det her, Lukaku. Rigtig godt kæmpet, faktisk. Ja, han løber da bare. Hvorfor ikke? Hvem har vi her? Det var faktisk til Hakim Ziyech. Werner får den i stedet for. Gør det til 1-0. Let's fucking go. Det var ikke engang ham. Jeg prøvede at ramme, men hey, jeg klager ikke. Rigtig, rigtig godt mål den her gang. Lukaku igen. Fuck et base, han har været indtil videre i den her kamp. Han har allerede to rigtig gode muligheder, han har haft. Og så den her gang lægger han altså op til et fantastisk mål. Igen lægger han bare ind her, stille og roligt. Timo Werner vælter rundt. Afslutningen, jamen den sidder bare lige, hvor den skal. Ude i siden. Her der bliver det altså færdigt til her. 1-0 til os, står den. Lukaku med to rigtig gode muligheder. Fortsat lagt op til Werners mål til 1-0, og siden der har der været absolut ingen skid. Jeg føler sådan lidt, jeg kan godt se lidt, jeg mangler lidt den der klassiske Hazard, Havertz ude på kanterne. Ziyech og Mount er to meget anderledes typer end de to, i hvert fald specielt Ziyech, som er ikke en... Altså jeg kan godt lide det der med, det så vi også i kampen før mod Sevilla, jeg kan godt lide at sende dem i dybden. Det kan man ikke rigtig på samme måde med Ziyech, og heller ikke rigtig Mount, der har Havertz trods alt lidt mere pace. Så de passer bare ikke rigtig ind i min spilstil desværre, men hey, vi er stadigvæk foran 1-0. Det er rigtig godt, Werner Lukaku der carrier lidt op foran måske. Men forsvaret står til gengæld rigtig, rigtig godt. Altså selvom vi kører med Reece James og Thiago Silva inde, som er to, der ikke plejer at spille, så står vi stadig sindssygt godt dernede, og Kovacic spiller også super godt. Så man kan sige, ja, det ser jo trods alt stadigvæk rimelig fornuftigt ud. Godt lavet det her. Timo Werner, han skal da bare have den ind foran til Lukaku, og han scorer med halen. Let's fucking go, vi kommer på 2-0 her. Mål scorer Lukaku med halen. How the fuck, I don't even know. Men fandme i orden, det der. Fantastisk mål, vi scorer. Den skal være så lige. Vi skal lige have den i langsom gengivelse igen, den her. Bolden i dybden der er perfekt til Werner. Og så ligger den sådan lidt bagved Lukaku, sådan lidt løbende, bliver sådan lidt akavet. Men altså, det er jo lige meget, når Lukaku så bare lige laver den der. Let's go. Totalt overlegen, det der. Det er en rigtig, rigtig, rigtig god bold, det der. Oh my god. Det var en seriøs god bold, de fik smækket i dybden der. Everton heldigvis, men de er på plads. Fornuftigt det her. Sådan, så har vi kørt Timo Werner i dybden her. En mod en mod keeperen. Eller ej, okay, ikke rigtigt alligevel. Bliver faktisk presset lidt ud i siden her. Lukakos løb er også lidt mærkeligt, synes jeg. Men okay, Pickford igen med en virkelig, virkelig fornuftig redning. Det er faktisk godt lavet Lukaku. Jamen, så skal det jo også bare være 3-0. Og det bliver det også. Let's go. Lukaku igen med en base her. Hold nu kæft, hvor har han bare bummet generelt ham og Timo Werner. Altså det partnerskab, de har op foran. Og specielt i den her kamp bliver det også bare vist. Fuldstændig carrier det her hold. Timo Werner igen.
Igen, en simpel aflevering, men Lukaku han vender bare rundt. Mega nemt, holder forsvarsspilleren væk. Gør det til 3-0, og ja, jamen altså lad os så bare lige få lavet nogle udskiftninger, hvis vi overhovedet kan. Altså vi kan da få smidt en Marcos Alonso ind. Og en politisk måske, og ellers udover det, jamen så lad os bare beholde spillerne inde, som de er. Og det er faktisk en god mulighed det der, oh my god, hvorfor klirer han ikke bolden? What the fuck? Hallo? Hvad der for, bliver der fløjt af? Ja, der bliver måske fløjt af. Okay, seriøst. Okay, de så får lige en god, rigtig, rigtig god mulighed til sidst. Everton alligevel får lige at glip til aller sidst. Der kan så sige selvfølgelig ligegyldigt, altså vi var foran 3-0 og så videre, men selvfølgelig træs, hvis vi lige har smidt clean sheet der til sidst. Det gør vi heldigvis ikke, men at, jeg ved ikke, jeg trykker firkant for at clear bolden, så kommer vi spiller bare flyvende ind i en glidende i stedet, for det har været ret træls at begå straffespark der i hvert fald, men heldigvis ikke. Vi vinder altså 3-0 her. Anden udbanekamp i streg, anden 3-0 sejr i streg, og igen en fuldstændig magt demonstration fra start til slut. Everton havde næsten absolut ingenting. Meanwhile, samtidig så har vi talrige af store chancer, og ja, forhældigvis også scoret på en god slat af dem. Boldbesiddelsen, jamen, den er aldrig i vores favør anyway, så hey, who gives a shit? Det er også der vinder 3-0. Det er jo det vigtigste. Oh well, nok snak. Videre til næste kamp. Videre til returopgøret i semifinalen i Champions League mod Sevilla, og den her gang igen, vi går altså ind til kampen med en 3-0-føring, og derfor tænker jeg, at vi kommer til at simulere kampen, forhåbentlig så smider holdet ikke sejren, og vi kommer også til at lave måske et par udskiftninger hister her, så vi lige sådan får roteret lidt rundt, fordi igen, vi kan måske også godt lige tåle det lidt, så lad os nu gøre sådan her. Jeg synes faktisk både Reece James, Silva, Thiago Silva og Kovacic gør det rigtig, rigtig godt i kampen før, hvor jeg spillede. Mason Mount kan få lov til at starte også, og måske en Pulisic. Vi har godt, det er godt nok også mange, selvfølgelig mange, reservespillere at smække ind, men altså, jeg kan ikke se, hvorfor det ikke skulle kunne lade sig gøre stadigvæk. Så jeg er bare lige for en god ordens skyld, der har vi altså holdet her, men de på kassen, Thiago Silva, Rüdiger som de to centerbacks, Spinazzola og Reece James ude på det højre venstre back. Kovacic karantæ på det defensive, Mount og Hazard på de to offensive, så Pulisic og Lukaku op foran. Oh my god, hvad foregik der lige der? Så I lige det? Det var som om det var vores spiller, der smækkede den ind over. Det var som om det var vores spiller, der lavede indlægget til Jordan. Oh my god, det er bare totalt elendigt det der. Okay, her der bliver ført til her, og ja, I kan se i statistikkerne, der har ikke været mange chancer. De har haft en enkelt, som vi så har scoret på. Vi har haft et par stykker, som vi burde have scoret på. 1-0 til Sevilla her, det er selvfølgelig, altså vi ser stadig sådan okay ud lige nu, men vi skal nok lige til at passe på lidt. Oh my fucking god, 2-0 står den nu. Okay, ja, fuck it. Husk, jeg har den her regel, når der er gået 60 minutter, så må jeg gå ind i kampen. Sorry to say, hvor jeg simpelthen ender gør. Jeg går ind i kampen nu. Der er no fucking way, at vi skal smide en 3-0 Francis Villa på hjemmebane. Fordi jeg simulerer kamp, altså sort of say, men nogle gange så giver simulering bare ingen fucking mening i FIFA. Jeg hopper altså lige ind i kampen her. Og således mine damer, jeg bliver altså fløjt af, okay, jeg kom lige hurtigt ind, jeg gik lige ind i kampen, og det jeg basically bare gjorde, det var, at jeg sørgede for at spille den sikkert rundt, fordi det kunne min spiller åbenbart ikke finde ud af, når vi simulerede. Så går så videre til Champions League-finalen her, og det skulle aldrig nogensinde have blevet så tæt. Altså jeg møder op i første kamp, og laver en magtdemonstration fra start til slut, vinder 3-0, og så tænker jeg, når vi simulerer kampen, altså vi simulerer den, og jeg stiller op med lidt par reserver, men det er ikke fordi jeg stiller op med fucking 19 holdet eller sådan noget. Jeg stiller lidt bare op med spillere som for eksempel Kovacic, som Mason Mount, som jo ja er reservespiller for mig i serien her, men som stadigvæk er virkelig, virkelig fornuftige spillere, at de formår nærmest at smide det hele på ja, de der 60 minutter, der var gået. Det er fuldstændig crazy. Så det er også derfor, jeg igen lige hoppede ind. Og det har været en regel lige siden starten. Så ja, nogen måske tænker, at det er lidt nederen, jeg gør det. Men prøv at høre, jeg har ikke tænkt mig at smide det hele. Bare på grund af, at man simulerer. Jeg synes, det er lidt vildt. Det er også derfor, jeg hader at simulere kamp i FIFA. Det er lidt vildt, at det kan være ved at gå så galt. Men heldigvis, vi Champions League-finalen. Det er det, der tæller. Samtidig så kan I se her, Dortmund slog altså Bayern ud 4-2 samlet. De har så måtte vundet 3-2 i den første kamp, og så 1-0 i returopgøret. Hvilket vil sige, at de er videre til Champions League-finalen. Det er altså Chelsea mod Borussia Dortmund i Champions League-finalen. Okay,
Spændende. Well, sidst men ikke mindst den sidste kamp, vi har i den her episode her, som er den næst sidste episode i serien, der har vi altså Wolverhampton på hjemmebane, der ligger helt ned på en 15. plads. Og lægge igen mærke til, at vi har Liverpool, som nogenlunde lige hælende, men det er stadig det, det er altså 5 point, det drejer sig om på 3 kampe. Det vil sige, der er meget skal gå galt i hvert fald. Det er lige før, hvis vi vinder i dag, og Liverpool de taber, eller vel egentlig bare får en uafgjort, så har vi faktisk vundet titlen. Så Liverpool skal vinde ligegyldigt hvad. Og hvis vi vinder i hvert fald, ellers så er de faktisk færdige. Så ja, den skal selvfølgelig simuleres kamp. Men jeg ved ikke, hvordan jeg har det med at simulere fucking kamp nu, fordi vi kan åbenbart ikke finde noget at spille fodbold, når jeg simulerer. Men hey, lad os da håbe, det går den her gang. Og ja, jeg tager altså ikke nogen chancer den her gang her. Vi kører altså bare Mandi på kassen, Walker, Rüdiger, Asis, Spinazzola i forsvaret, Goretzka, Kanté på defensiv midtbanen. Så kører vi Havertz og Sart på den offensiv. Hvad er der, Lukaku op foran igen? Jeg gider ikke nogen dumme chancer, der skal tages her. Vi skal bare vinde vores kampe nu, og længere er den faktisk ikke. Oj, så står den ind og lærer jer, ja, tak. Lukaku, come on, godt mål. Her er der Bjørn Fertil her, og ja, som I kan se, statistikkerne forklarer vi rimelig godt hele situationen. Der har været knap nok absolut ingenting. Så vi absolut ingenting overhovedet. Så ja, men vi får en 1-0. Hey, det er nice. Yes, vi har små 20 minutter tilbage, og jeg tænker, at jeg lige hurtigt laver et par udskiftninger. Eller tre, bare lige fordi igen, så vi kan. Fordi vi kan, hedder det. Rhys James kommer ind, Thiago Silva kommer ind, og lad os smide Mateo Kovacic ind. Ja, det er bare lige så, vi lige får roteret lidt rundt, faktisk. Det er smukt, det der. Skal det være 200 her? Timo Werner, ja tak. Selvfølgelig gør han det der. Lukker og slukker her mod Wolves. Overfaldet, mine damer her. Bliver der flot af? 2-0 vinder vi her. Tak for, at vi rent faktisk kan simulere en kamp, uden at det hele, det bare skal falde fuldstændig fra hinanden. Og var det lige noget, jeg så her? Så jeg lige, at Liverpool, de smed point. De spillede udgået mod Spurs. Gjorde de ikke? Der stod 1-1 lige før. Skal vi lige, hvis vi kan finde den her en gang. Ja, 1-1 mod Spurs. Well, mine damer her. Lidt antiklimatisk måde godt, men vi har officielt vundet Premier League. Wow, let's go! Vi har literally, I kan se det her, der er 2 kampe tilbage, og vi har 7 point ned til Liverpool. De kan kun nå at hente 6 point ind på os, hvis vi taber vores 2 kampe, og de vinder deres 2 kampe. Så ligegyldigt hvad, vi er mestre, vi er officielt kongerne af Premier League. Wow, let's fucking go! Igen lidt antiklimatisk, men ja, well, hey. Tillykke med det, let's go! Well, med det, mine damer og herrer, vi har United i den næste kamp, og man kan sige, at de 2 kampe her, vi kommer til at spille i, ja, hvad hedder det, Premier League, de sidste 2 her, er sådan set fuldstændig ligegyldige. Der er kun én ting, det handler om nu, og det er altså Champions League-finalen. Vi kan se, i næste episode står vi over for de 3 sidste kampe, der er. Det er en udebanekamp mod Manchester United Ligaen, det er en hjemmebanekamp mod Watford i Premier League igen, hvor vi kommer til at løfte trofæet selvfølgelig. Og sidst men ikke mindst, jamen, så har vi altså Champions League-finalen mod ingen andre end Borussia Dortmund. Det skal nok blive interessant, men ja, med det var her. Det bliver så som sagt først i næste episode, fordi det var det for nu. Så ja, næste episode bliver sidste episode. Wow, spændende, let's go. Jeg har rent faktisk formået at færdiggøre serien, sådan, inden at vi sidder i september, og det nye FIFA ved at udkomme. Let's go. Ja, well, hey, it is what it is. Der er ikke så meget at sige, men damer her, end selvfølgelig som altid. Tusind mange tak, fordi at I så med alle sammen. Hvis I nyder videoen her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smide et like på den. Subscribe, ligesom jeg. Obviously.